Mit navn det er Torben Akker. Vi har en gård lige syd for Lemvig, tæt ved Lomborg. Vi har 325 søer og har alle slagsvin selv. Vi laver ca. 10-11.000 slagsvin om året. For ca. 4 år siden byggede vi de her rundbohaller, så vi kunne blive fulline producent. Og kort tid efter blev vi introduceret for en vaskrobot og fik den på prøve, og så var vi sådan set solgt. Vi valgte at få den vaskrobot, det var simpelthen for at spare os selv for noget rigtig træls og fysisk hårdt arbejde. Vi står med højtidsrenseren i fugtige miljø og med masser af støv og skidt, der virvler rundt. Og jeg personligt kan mærke, at mine venstre skuldre har været overbelastet. Og den har jeg ingen problem med længere. Så det er helt sikkert hjælp os gevaldigt i hverdagen. Og så de unge medarbejdere, jeg har, de skal jo gerne holde på arbejdsmarkedet i mange år. Så ja, den gavner os helt vildt meget med at få vask og hjælp til at vaske. Når vi er tømt med slagsvinstald, så sætter vi den i blød, og så cirka en døgn efter, så om aftenen starter vi vaskerobotten. Og så næste morgen, der er stallen sådan set klar til at blive sæbet ind og vasket færdig. Det tør jeg normalt 6-7 timer at vaske den stald uden vaskerobot, og nu tager vi cirka 1,5 time om at skylle den færdig og vaske den færdig. Så det sparer os utrolig meget tid og sparer os helt vildt for det trælse arbejde at stå i vask i sådan en beskidt stald. Det eneste, jeg har fortrudt, det er, at vi har fået den fra start af. Den skulle vi have haft for mange år siden. Den medarbejder er glad ved en, og vi er glade ved en, så den hjælper os. Helt os. Ja. Jeg tror, det var det.